Hej. Vi vil lige svare på nogle spørgsmål, som vi har fået. Ja. Det var drengerøv. Ja, vi har dem på vores mobiler. Ja, Mobil. det var sådan, ja, okay. Ja. Hvad er drengerøv ved jer? Hvem starter? Det kan jeg godt. Okay. Jamen, det der drengerøv ved Mathias, det er jo bare, han er der bare altid, og så er han bare, han er bare så dejlig at være sammen med. Vi kan altid finde på et eller andet at lave. Ej, selvfølgelig. Det der drengerøv ved Lukas, det er, at han er så fucking iskold. Han er ligeglad med, hvad andre tænker om ham. Han er sig selv, og så kan vi altid finde på noget at lave. Og hvad så med Kippe? Vi skal selvfølgelig ikke glemme Kippe. Nej. Han er drengerøv, det er han bare. Han er bare kongen af drengerøv. Han er musklerne i den her YouTube-kanal. Ja. Han er virkelig... Det kan godt være, han ikke sagde så meget i den første video. Men det er også en infovideo. Det er kraftigt, I kan godt glæde jer til ham. Han er simpelthen så drengerøv, han er. Næste weekend, ikke også? Så skal I fandme stille op. Ja. Så har jeg lige en. Hvilken 3 ting vil I tage med på en øde ø? Ja, hvad vil du tage med? Jeg vil nok starte med at tage... Jeg vil nok tage... Der er Kippe med. Nej, det er jo 2 ting, så... Jeg vil i hvert fald at tage min mobil med. Så vil jeg tage en seng med. Og så vil jeg tage en ønskefe med. Tror jeg. Jeg vil tage en seng med, og så vil jeg tage et års forbrug af Marabou-chokolade med. Og altså, skal ikke lige den sidste. Nok bare nogle værktøjer. En økse og sådan noget pis. Kippe, han vil nok bare tage et eller andet træningslort med. Ja, han slår sgu da bare træerne hen i ja, han vil bare tage et eller andet træningslort med. Ja, skide godt. Yes. Så har jeg også hvorfor vi startede vores YouTube. Ja. Det er jo fordi, vi synes det drengerøv over YouTube. Og så har vi et mål, om vi gerne vil blive store på YouTube. Og så tror jeg også bare, at vi gjorde det af den grund, at vi har så meget fucking lort, vi gerne gider at sige til folk. Og så meget fucking lort, vi laver hele tiden, og det synes vi, det kunne være sjovt, hvis vi kunne dele det med jer. Og lave og håbe på, at I synes, det ville være fedt, det vi laver. Og også selvfølgelig stille en masse spørgsmål til os, som vi kan besvare, nogle challenges og sådan noget. Yes. Ja. Har du skal tage en med? Bare tage en med din. McD versus Sunset. 100p Sunset. Sunset. McD det er sådan en papburger. Ja. Jeg synes virkelig, det smager fint nok, McD, men det er også bare, der er ikke så meget i dem. Ja. Og hvad mere? Har du flere? Så er der chips versus slik. Chips versus slik. Ja, sådan 100p slik. Nej, chips, men chips 100p. Ja, det tror jeg også, men det kan man jo være for nogle chips der. Det giver bare for mange bumser. Og Louis Vuitton og versus Stussy. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det er. Jeg ved ikke, hvad Stussy det er. Vi siger Louis Vuitton. Ja, Louis Vuitton. Og Nike versus Adidas. 100p. Jo, Adidas. Adidas City-sok. Adidas City-sok. Er det Nike eller? BD. iPhone 6s versus iPhone 7. Ja, vi har ikke set den nye iPhone 7, så... Jamen, jeg har hørt sådan alt muligt med om, at man sådan skal... Om sådan alt muligt med, det er sådan mega fucked up, det der med, du ved, hvor man putter... Vi tager iPhone 6. iPhone 6. Ja, fucking lort ellers. Øjenfarve, jamen jeg er blå. Jeg har blå øjenfarve. Ja, sådan lidt grønne, tror jeg. Jeg tror, jeg skal stå blå eller sådan noget. Sådan en blå-grøn. Blå-grøn. Ja, vi har også fået et spørgsmål om, hvem vores idol er. Min, det er helt klart... Spørg Kasper. Og så en, jeg ser meget op til, det er nok mig selv også. Jeg er meget glad for mig selv, fordi jeg synes virkelig, jeg gør det godt. Så spørg Kasper og mig selv, det er mit idol. Ja, mine spørg Kasper, og så bare drengerøvene. Ja, drengerøv, det er godt at være drengerøv, altså. Ja. Det kan man altid bruge. Drømmejob. Mit drømmejob, det er at være tømmer med ham der. Ja, vi skal bare være tømmer, og så bare bygge det største hus. Og så bare... Ja, fucking bare leve det fede liv. Det var min far, der nøs, jeg siger det. Yndlingssang. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har nogen nu, så jeg kan sådan, var det bro eller sådan noget. Ja, jeg var lidt nervøs og... Ja, eller mig nikker. Ja. Mig nikker. Nå, jeg har ikke flere. Har du nogen? Jo, vi har også fået et job. Nej, vi har fået et spørgsmål om, hvor meget, hvor mange subscribers
går efter. Vi går selvfølgelig efter at få 1 million. Men vi starter med, lad os sige 1000 og så 100.000. Ja, 1000 det er også fint nok. Nej, det er ikke fint. Det er okay. Og så har vi også det, hvornår vi tror vi rammer 1 million. Altså en uge. Ja. Ja. Klokken 5 om en uge. Ja, klokken 5 fredag aften, fredag nat. Ja. Nå, det var egentlig bare lige det vi havde at filme for jer. Så Ja. Hej. Hej hej. hej.